Ja, så vi bliver hos dig, Amina. Men nu skal jeg have sat en tidstælling i gang, fordi ellers så lykkes det mig aldrig at holde styr på det. Og vi skal starte med din bog, Barbar, som er både, synes jeg, både tematisk og formmæssigt en meget rig bog og en vilder bog. Den består både af digte og prosatekster, der kredser blandt andet om tab, forskellige former for tavshed, en tavshed, der knytter sig til sorg, altså til jegets tab af sin far, men også til en familiehistorie, som er præget af migration fra Somalia til Danmark. Jeg tænkte ligesom på, at det er nogle digte, der hele tiden forsøger at række ud efter noget som er tabt, noget som er fraværende, og som står i et ret nært forhold til tavshed, og det, der ligesom ikke kan siges endnu. Og jeg tænkte, vi kunne starte der, i den oplevelse af, at sproget ikke altid rækker. Altså, der er flere af de første digte i bogen, kredser om den afstand, der er mellem det lyriske jeg og hendes mor eller hendes forældre. Egentlig ikke, fordi de ikke har et nært forhold, men fordi de har vidt forskellige erfaringer og tilhørsforhold. Og det er som om, at det er noget, der ligesom kan blusse op i familielivet. Jeg skal forsøge at specificere spørgsmålet i smule, og ikke bare komme med betragtninger. Jeg er åbenbart stadig ved at øve mig i det her med at interviewe. Nej, Jonas. Men gør det godt. Men det er sådan, for eksempel, tak, Helena. Tusind tak. Giv en klap selv. Nej. En af de første tekster, der kommer Jareds mor hjem fra en rejse til hjemlandet, og hun og Jared siger velkommen hjem, og så er der den her oplevelse af, vent, den her totalt dagligdags situation. Sproget virker ligesom ikke. Vil du fortælle om den oplevelse? Ja, eller den lige, tekst? Jo, det vil jeg gerne. Ja. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor jeg skal starte her. Fordi der er noget med, altså, det der møde mellem altså et barn og så hvad hedder det, sin mor, eller ja, som virker vildt, hvad hedder det, det der med, at ligesom når vi snakker sammen, og der er et eller andet, man ligesom gerne vil formulere, eller et eller andet, altså der, man kan bare fornemme, at der er et sted, hvor sproget slutter, og så er det det, jeg har været nysgerrig på, og vil se det til ende på en eller anden måde. Hvad er det, der sker, når man ikke... ikke kan komme derhen, og så føler jeg, det er lidt meta-agtigt, fordi jeg kan heller ikke sådan få ordene ud. Men det var super fint, så jeg demonstrerede det. Og jeg forsøger ligesom at række ud, altså række ud efter den her oprindelse, også på en måde efter forældrenes oprindelse eller tilhørsforhold til Somalia. Der er en sætning, som jeg har skrevet ned, hvor der står, jeg kysser dig, det er til moren, som jeg læser det, jeg kysser dig som det sidste stykke kulturarv. Og der er både noget meget rigtigt og smertefuldt, men også noget, det ved jeg ikke, noget næsten ringende i den sætning, eller som om forældrene heller ikke kan bære at være den forbindelse. Ja, men det gør jo mange forventninger, men det er også det der, du ved, det hele det her sådan diaspora, længsel på en eller anden måde, som man lægger over på forældrene og siger, jamen, altså bare sådan en dag, sådan det helt konkrete, noget som hænder på en eller anden måde, kigger på det og siger, jamen, det kan faktisk være et værktøj, eller sådan, der kan skabe forandring, hvor deres kroppe, for eksempel i Danmark, ikke bliver set på som duelige eller funktionsdygtige eller sådan noget. Og så det er sådan meget sådan omsorgsfulde blik på sine forældre, der siger, jamen, jeg ved, at et andet sted, så vil du kunne opbygge noget
lort. Og så er der også et fokus på, hvad forældrene opbygger her i Danmark. På trods, jeg tænker, der er et forsøg på at have et blik for den kraft, der ligesom også er i at skabe sig et hjem i et nyt sted. Ja. Og der er forskellige andre tavsheder i bogen. I tredje akt, bogen er delt op i fire akter. I tredje akt, der er mange af digtene henvendt til dem, som jeg kalder sine brødre eller søskende, altså folk, som hun føler et slægtskab med i udvidet forstand. Mm. Men særligt til forskellige brune og sorte mænd. Og der er mange af dem, der lever i en slags tavshed. Hvad er det? Hvad er det for en tavshed? Hvor kommer den fra? Altså, der er mange forskellige slags tavshed, og det er, fordi jeg skal bare lige forstå, hvor vi henne lige nu. Er det brødrene? Ja, jeg tænker, det er brødrene. Ja. Ja. Der er det første, så bare det der internt i familien, og den tavshed, der ligesom eksisterer i forhold til, hvordan brune og sorte mænd ligesom, altså i nogle tilfælde heller ikke bliver set i deres eget hjem. Og så uden for hjemmet, så bliver de også aflæst som nogen, der ligesom enten er aggressive, eller vrede, eller ikke ligesom er skoleparat eller et eller andet, ikke? Så de er ligesom på en eller anden måde hele tiden dømt ude, om det er det interne eller det eksterne. Og der er mange sådan forskellige dele af samfundet, de ligesom ikke kan komme i berøring med. Eller det formoder jeg lidt mærkeligt, men altså når man ligesom bliver mødt på den måde, så forestiller jeg mig, eller sådan, så det der sker ud fra mine egne erfaringer, altså her observeret, det er, at de her, som jeg beskriver i bogen i forhold til brødrefigurerne, er, at de ligesom forbliver tavse, altså de bliver handlingslammet nogle gange. Både inden for deres eget liv, men også den aktive, hvad hedder det? Undskyld, jeg fik bare lidt stress over den der alarm. Bare rolig, det er ikke vores. Ja. Okay, super. Men så er der et forsøg på ligesom at tale, altså meget af den her bog er jo henvendt til andre, og forsøg på ligesom at række ud. Yeah. Og der er et forsøg på ligesom at tale den somaliske diaspora op, ikke? Mm. Altså tale dem frem. Helt sikkert. Ja. Vi er fuldstændig fantastiske. Mm. Ja. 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 Der er ikke noget der. Altså. Og jeg er derfra i Nordjylland. Jeg siger bare, men de er jo blandet med Aalborg. Det er der, det sker. Ja. Mm-hmm. Der er også en del vold i den akt, ikke? Altså der er de her mænd, som ikke er her længere, som digtene faktisk også rækker ud efter. Og du indleder den akt med et citat af den afrikansk-amerikanske forfatter Audre Lorde, hvor hun skriver om, da Malcolm X var død, så skriver hun, at hun skyndte sig at løbe ud, eller hun skyndte sig at gå hjem og læse alt, hvad han havde skrevet, because death was becoming such a measure of prophecy, tror jeg. Altså døden som et tegn på en profeti. Yeah. Vil du forklare, hvorfor indleder du med det citat? Hvad det betyder det for dig? Jeg tænker, at vi alle sammen på en eller anden måde har en korrelation, når vi hører det citat. Altså, hvad er det for nogle, brune mandlige forfatter, som først bliver hyldet efter deres død? Altså, hvad er det, der ligesom sker der? Og døden bliver ligesom en eller anden sådan, den bliver sådan super skarpe, eller sådan, døden bliver sådan en påmindelse for alle om, hvad der har været, ikke? Eller hvad man lige har haft. Og det synes jeg bare, jeg synes bare, det er super sørgeligt. Fordi der er nogle forfatter, der ligesom går tabt, og vi ikke anerkender, hvor stor betydning de ligesom har for vores litteratur og for samfundet. Mm.
Ja. Og som måske heller ikke kan blive læst på deres egne præmisser. Altså der er sådan nogle, der altid 100, 100, er en plads, før, 100, før bogen så findes. Ja. 100, før bogen overhovedet eksisterer, så er der ligesom en, hvad hedder sådan noget, en præforståelse af, hvem de er, hvad vil de, hvad er det for nogle budskaber. Ikke? Altså, gamet er skruet helt fuldstændig forkert sammen, især når det kommer til at bruge mandlige forfattere. Mm. Og sådan er det. Mm. Og så kan det være, at for brune kvindelige forfattere, så er der måske nogle andre spilleregler, eller der er nogle, måske nogle ting, der gør det lidt nemmere, eller sådan, fordi man ikke forvejen bliver læst som den aggressive, den, det ene eller det andet, ikke? Mm. Så er man så lidt mere, du ved, der er nogle ting, der er nemmere, kan man sige. Mm. Ja, nu kan jeg godt mærke, at jeg bliver lidt vred, så, men jeg har det altså godt, okay? Så. Der er plads til begge dele. Ja. Skal der være. Men det er trods alt måske også et besvær, ikke det helt samme besvær, men som din bog også på en eller anden måde forholder sig til, og den gør det også meget humoristisk og sarkastisk. Det er vigtigt at sige om den her bog, der er virkelig meget humor. Der står et sted, så en titel på fjerde akt i din bog er det, et vidnesbyrd, fuck jeg hader ordet vidnesbyrd, nej et kampskrift, jeg hader det ord endnu mere. Hvad er det med vidnesbyrdet og kampskriftet, der ligesom er... Hvad er det med det, der ikke duer, det duer ikke at skrive inden for den ramme? Nej, de er alt for snævre. Mm. Altså, jeg vil gerne springe alle de der kategorier. Mm. Altså, vi skal have nogle nye... Altså, jeg synes også, at nogle nye krav også til anmeldere og folk, der ligesom arbejder med litteratur og formidler litteratur. Der skal vi, altså, vi bliver nødt til at stille nogle nye krav i forhold til, når for eksempel en bog som min kommer ud. Hvad er det for nogle redskaber og værktøjer? Har man, for at kunne læse den. Mm. Og det er en bog, tænker jeg, som i sin, altså i sin form, i sin interne struktur, gør modstand mod ligesom det her, sådan her afgrænsende blik, ikke? Det kan både være inden for de enkelte tekster, som ligesom kan være helt uden punktummer og sådan. Der er en følelse af, at teksten sådan hele tiden går over sine bredder, også på den måde, at en titel på en akt kan være digt i sig selv. Og der er et citat, en af mange gode one-liners fra din bog, Nomadegenet pumper rundt i digtningen, tror jeg. Helt sikkert. Yes. Det nomadiske som et formprincip. Hvad betyder det for dig, hvis det er sådan, du har tænkt det? Altså, det er også et princip på bogen. Der er jo der noget, altså det somaliske folk er ikke med folk ellers. Mm. Så jeg kan også godt lide ideen om digtet, der er, jeg synes også, du sagde noget om Benedikte, det der med digtet, der er hele tiden i bevægelse. I subscribe to that idea. Mm. Helt sikkert, jeg synes, vi skal høre noget fra din bog. Yes. Kunne du have lyst til at læse lidt op for os? Jo, jeg vil gerne. Jeg skal bare lige have noget vand. Det er ret fancy, de her vand. Ja, men det ligner også lidt de der mælk fra folkeskolen, vi får vokset i stedet til. Jeg prøvede at være sød i ordet. Ja.